Randers er bygget op af tunneldal, som kan ses på billederne. En tunneldal opstår, når floder af smeltevand nedbryder landskabet under en gletsjer eller under et islag fra istiden. Når dette sker, er smeltevandet under voldsomt tryk fra isen, der bliver derfor dannet dale i landskabet under islagene. Og derfor befinder Randers sig stort set i en tunneldal, da den ligger nede i Slottsfjældet. En del steder i Randers findes der også moræneflader. Moræneflader er skabt ned under en gletsjer. Gletsjeren glider hen over en overflade, og derved vil den modellere landskabet. Den kan også tabe noget af sig selv, så der kommer nogle små bakker i landskabet. Dette kan også ses på billederne, hvor det sådan set bare er helt fladt. Bag Randers Regnskov er der også en masse vand og små bakker, hvor man kan gå rundt på bakkerne, hvor der så er vand rundt om. De er blevet skabt ved flodsletter. Det bliver gjort ved, at der bliver oversvømmet med nogle mellemrum, hvor noget af vandet så bliver tilbage, og det er så fra isen fra istiden i Danmark. Det kan også ses på billederne omkring, hvor der så er en masse vand omkring de her forskellige bakker. Gudnådalen er en smeltevandsdal, som består af en flad bund med stejle sider, som er blevet dannet af stærke floder, og der er aflejret grus og sand i bunden, og der er så